Ja, vi er i øvelokalet, danser med drenge. Kim Thomsen, med hovedtelefoner på. Onkel Stanley, der. Onkel Stanley. Og Ida, der bagved. Og så endnu længere til venstre. Steffen Qwist, vores fremragende guitarist, som vi har haft med i orkestret i 30 år. Mærk nok, jeg er ikke engang 30 år gammel. Og det er der, som er. Meget underligt. Meget mærkeligt. Og så helt over, der har vi så plads på sine keyboards. Det lyder flot, ja. Så nu vil vi prøve at spille Griber, når jeg falder i akustisk version. Og se, hvordan det spiller af. Er I klar for nu? Ja. Yeah.